Hej alle sammen. I dag, der skal jeg i sommerhus i Sønderby. Så jeg laver ligesom sådan en daily vlog. Og i dag, så laver jeg også en daily vlog for i morgen. Og så laver jeg også en daily vlog for sidste dag, vi er der. Jeg har fundet noget tøj frem, så det skal jeg bare lige have pakket. Så blev jeg sådan set færdig med at pakke alt mit tøj. Jeg har pakket den her sorte taske. Det er faktisk en McDonald's task. I'm loving it. Yes. Så nu må jeg kun at pakke mit trulleri her. Mit show, som jeg skal bruge til sådan en kongres i Aalborg. Det skal jeg også lige have pakket. Så er vi ankommet, og det er så her, jeg skal sove, og det er også her, hvor min bror skal sove. Så vi skal lige til at pakke ud. Vi har fået pakket ud nu, så om lidt, der skal vi spise. Okay, hvad vil du lave? Jeg har lasagne. Du kan have lasagne? Ja. Fedt.